God aften. Jeg fik ordnet de der computervideoer. Puttet på playlist. Fik ordnet det der lidt. Jeg tænkte på at læse den der Wolfenstein 3D. Det computerspil, der kom i 1992. Det var derfor alle de unge mænd. Det var, jeg tror, det er sådan et, man skulle skyde. Kom i 5. maj 1992. Man skulle skyde nazister rundt i sådan ligesom der er spillet af Doom. Doom fra 1993 kom året efter. Doom rendte rundt med motorsaver og skød mennesker. Jeg tror det er Wolfenstein, det er noget med nazister. Og Pac-Man, det er noget andet, noget, det er noget før det der. Så jeg trænger til at læse til noget, jeg kan forstå noget, ikke? Nej, det var derfor. Nu klokken 7. Det er derfor alle de der unge mænd, der boede på kollegiet og sådan noget ting. Ingeniørstuderende og sådan noget ting, de skulle have fem. De havde computer i forvejen, de brugte til deres studier. Til tekstbehandling og til sådan nogle CAD-tegneprogrammer og sådan nogle tekniske programmer, de bruger. Så de har lukket deres forældre til at købe sådan nogle dyre Intel i486 DX2 computer. Det er 84 DX, og DX2 og DX4, som kom der i fra 1989 til 1990'erne. Det er den første Pentium computer. Pentium nummer 1 kom. Jeg kan ikke huske, hvornår den kom. Kom hvis de 93-94, men der var også mega dyrt. Sådan ikke, det har kun været sådan nogle rigmandssønner, hvor farmænd har været ingeniører, der har råd til at købe sådan et Pentium. Men lige gå ind med det der. Så jeg spiller det der Doom online. Jeg tror det der Wolfenstein, det er sådan et offline spil. Doom, det spiller man mod på internt netværk. Online på internet dengang, det var sådan noget modem. Sådan noget modem, man kaldte op. Så er der sikkert bare sådan nogle server, du kunne spille sammen. Var der sikkert sådan nogle Doom servers. Nogle der hostede sådan nogle Doom spil server. Eller tror jeg nogen der hostede, man hostede lokalt måske. Nogen der har en kraftig internetforbindelse, så kan man invitere andre med til at spille. For eksempel 8-10 spillere og sådan. Nej, jeg tror ikke der har været sådan en server der har hostet spil ligesom i dag. Det har nok været folk der har spillet der har hostet. Altså en host der har været værd der har kørt de der Doom server. Og give en server noget navn, for eksempel Johns Olsens Hygge, Olsens Hygge server. Så kommer serveren op på sådan en liste, så kan man putte sådan en lukket server med password på. Så kan man så ringe til de venner, man plejer at spille med, ringe til dem på telefoner og aftale password. Den der havde den kraftigste computer med mest RAM på og bedst internetforbindelse, de hostede så server. Så kunne de sidde og spille, hvis du bruger med kollegaer, så kunne de sidde og spille sammen. Så sidde også med at kunne chatte sammen. Jeg havde ikke nogen computer dengang. I 1950'erne.
Jeg boede på kollegiet i 1990'erne, boede mange år. Boede i Helsingør, boede også i Nærum. Boede på sådan et ingeniørkollegie. Nærum over et halvt år for. Men der havde jeg ikke nogen HF. Og jeg er også et par år ældre end de andre dengang, jeg måske var 26 år, og de andre har været 18-20 år eller så. Jeg har boet i Snør i ungdomsbolig. Fik jeg kollegaværelse der ved Nærum. Så jeg skrev mig op, så der var bolig i Helsingør, så der var anden bolig, mens jeg boede der. Mens jeg boede på det her kollegium Nærum. Fik jeg tilbudt sådan en lille etværelses lejlighed op, og noget der var på gård op i Helsingør. Så flyttede jeg desværre, skulle jeg ikke flytte tilbage igen, så flyttede jeg hele vejen tilbage til Helsingør. Skulle jeg ikke have gjort med det, så jeg ellers måtte skulle have fået boligen. Altså man kan ikke bo på kollegiet, når man ikke er studerende. Kommunen vil ikke hjælpe med indskud eller noget som helst. De har ikke sparet nogle penge op. Jeg har så nok brugt en kontantjet. Jeg har brugt hele min kontantjet til indskud af måneds husleje. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg skaffer de penge. Det er det hele tiden et problem, jo. Det har altid været et helvede for mig, når jeg skal flytte og så. De er alene, og så er ikke nogen penge, ikke noget kørekort. Jeg er ikke bil og så. Jeg havde ikke så mange ting dengang. Jeg havde kun få møbler og et par tasker med tøj og sko og så. Jeg kunne godt tænke mig at komme tilbage til det på en eller anden måde. Kom af med. Det var en fejl, jeg fik købt alle de der åndsmage ting. Men det gjorde, fordi det meste af mit liv, jeg har boet meget få ting. Jeg har næsten ikke haft nogen ting, fordi jeg flyttede hele tiden. Jeg har ikke flyttet hele tiden, men det er svært at flytte, når man ikke har nogen bil at køre på. Jeg brugte mine penge på husleje, elregning og så cigaretter og lidt mad og øl og sådan. Så jeg gik ikke og købte ting for tusindvis af kroner og alle mulige åndsmænd ting. I genbrugsbutikker og loppemarked, så det gjorde jeg ikke. Jeg brugte mine penge på husleje og elregning og så cigaretter og mad. Og øl. Så har jeg brugt, når jeg har været fuld og sådan noget, så har jeg brugt alt for mange penge. Jo. Jeg har boet mange år på kollegie, hvor der var så også en ølkasse. Der var sådan, man kunne sætte en streg, sætter man en streg på ens navn, så afregner man gang om måned, så. Jeg
Har det på nogle kolleger, de har sådan fælles ølkasse med køleskab, hvor dem, der bor på gangen, kan købe øl. Og solvand.